5 point foran nummer 2. Det er sådan noget andet. Ja, der kunne man se, at fodbold var et udendørsspil, ikke? Jeg synes jeg så også, vi har kunne se det af på vejret. Ud og ligge i venstre, Giflings ligger til højre derude. Tobias Bæk kommer til at ligge op i angrebet lige bagved omkring Patrick Mortensen. Virkelig at tage fat i den der mesterskabsdrøm. 3 point ned til FC Midtjylland, inden de spiller senere i runden. Så kan vi jo lægge 2 til og se, at AGF potentielt kan være. Kamp. Han spiller ikke som en, der lige har haft endnu en hjernerystelse. Han hætter det helt. Danske kører. Det er lige nu på 3+. Faktisk går hurtigere ind. Folk til sig, de er jo nødt til at møde dem, der tager trækket. Gang bliver bolden snuppet, valimenteret fra Lind af Jakob, der også holder sig rigtig godt i drev. Jakob slipper bolden på det rigtige tidspunkt. Links, tilbage til Jakob, der går med... Nu er der 10 minutter tilbage. Bæk, der er stadigvæk muligheder på den her. Jakob! Hansen redder, Bæk samler op, og Hansen... Det er en stor bedrift, Andreas Hansen. Nummer 2 der. Den der glimrende, men så kom Hop så hurtigt. Og lave mål. Nej. Når man har både træværket og Andreas om det på den måde, når det er AGF, der ligger der. Det vil de nok helst ikke selv i klubben, men det kan de jo, hvis de ikke får fuld gevinst der, så FC Midtjylland. Så kunne også have været inde på en sejr vil gøre en stor forskel. Super aflevering over til Emery. Emery indenom! Emery! Med 2 mand omkring sig. Det her lille træk. Genialt. Mesterligt. Mesterligt i mere end en forstand. På mange måder en stor sejr, ikke? Det her med igen. Madrid, så vil de tro på uafgjort eller måske en sejr. Så meget selvtillid er der. Ikke eller ned for fødderne. Af Bertelsen. Hvem ved, om det er det, der er ved at blive genskabt. For Jakob Poulsen og det store smil på et tidligt tidspunkt. Der er grund til at tro på tingene, når de kan som det her.